Herunder kategorien spændende buske, der finder vi nogle af de lidt anderledes buske. Dem, som ikke er sådan helt almindelige. Dem, der kan give lidt liv og lidt spænding i haven. På billedet ser vi en hasselbro, en Gyrolepsis, som er en lille flatvoksende busk, op til en meters penge måske, som blomstrer meget tidligt i foråret, med de her spæde, lysegule, smukke blomster. En rigtig sjov lille forårsbebuder. En anden farve i haven på et helt andet tidspunkt, det er Calicarpa glasbær, japansk glasbær, som står med de her glasklare lille bær hen sidst på sommeren og i efteråret. Meget, meget, meget spændende busk. En ret åben busk, som ikke skygger, men til gengæld er pæn at se på. Troldhassel kender vi jo nok alle sammen med de snoede og krøllede grene, men der er måske ikke ret mange, der kender den røde udgave. Her har vi den troldhassel, hvor det snoede og det krøllede, det faktisk går helt ud i bladene også. En rigtig lille sød busk til surbundsbedet især, det er liljekonvalbusk, Cletra, som navnet siger, så har den noget med liljekonvallen at gøre. Blomsten ligner måske, men har den et duft, som minder meget om liljekonvallen. En busk, som står fint sammen med rhododendron, azalea og hortensia og lignende, op til en meter, måske lidt mere end en meter høj. Den breder sig ved rodskud, er faktisk en god side- og baggrundsplante til mindre rhododendron, eller forgrundsplante til nogle af de helt store af dem. Sidst synes jeg lige, at jeg vil nævne troldnøden, som jo ikke har det mindste med hasselnød at gøre. Den hedder Hamamelis. Den blomstrer i nogle gange december, januar, februar, marts, alt efter hvordan klimaet er det pågældende år. Den blomster med de her trådlignende smukke blomster. Også et fremragende blomster at tage med ind i vaserne.